På redaktioner landet over modtager journalister hver uge pressemeddelelser fra PR-byråer, der forsøger at gøre blandt andet koncerter, forestillinger og andre arrangementer til nyheder. De gør en kunst ud af at vinkle historien op på noget aktuelt, eller måske for de uskyldige kunstnere til at komme med et fjollet opråb til danskerne. Men I må endelig ikke tro, at kunstnerne har andre agendaer end at promovere sig selv. Ligesom I heller ikke må tro, at det rent faktisk altid er kunstnerne, der står bag de udtalelser, der fremgår af pressemeddelelsen, i DK Syds kulturoverblik fremlægger vi gerne, hvad der står i pressemeddelelserne. Men vi læser også det, der står i mellemlinjerne. Når PR-byråer forsøger at sætte PR på nyhedsagendaen, sætter nyhedsagendaen PR på røven. God aften og velkommen til denne uges udgave af kulturoverblikket PR på røven. Programmet, hvor vi hos DK Syd fortæller dig, hvad du skal bruge din tid på, eller vi fortæller, hvad PR-byråer synes, du skal bruge din tid på, eller faktisk fortæller vi, hvad PR-byråer siger til os, at vi skal sige til dig, at du skal bruge din tid på. Så det vil jeg gøre. Men først vil jeg lige sige velkommen hjem til Tamim, som er kommet hjem fra Iran. Tamim er vores tekniske redaktør, og vi var alle meget bange for, at vi aldrig skulle se ham igen. Men han klarede den, så velkommen hjem, Tamim. Vi starter i Sønderborg, hvor Bobs fylder et år. Det er morgen at det er værthusets Bobs første fødselsdag, og det skal der fejres. Derfor står Bobs dørene op for glade gæster over 18 år, ligesom de formentlig ville have gjort uanset. Men lige i morgen pynter de lokalerne godt og grundigt op, så de rigtig kan fejre deres fødselsdag med alle deres købestærke kun, jeg mener venner. De skriver i deres pressemeddelelse. Vi vil gerne sige tusind tak for et helt fantastisk år til alle vores festglade gæster, som har lagt vejen forbi Bobs. Dette vil vi gøre på denne aften, hvor vi pynter stedet op til den store fødselsdagsfest, og hvor der vil være gode priser i barn samt DJ bag pulten. Ja, sikkert en kreativ og original måde at fejre fødselsdag på. Der vil være konkurrencer i løbet af natten, men også mulighed for at vinde vores VIP-rum. Så husk at følge med på siden, og hertil refereres formentlig til Bobs Facebook-side. De afslutter pressemeddelelsen med at skrive, at aldersgrænsen er på 18 år, og at du skal huske gyldigt det. Så det er altså ikke nok at lære din storebrors CPR-nummer i hovedet, eller at hive godt og grundigt ned i din i forvejen nedringede bluse. Sidst skriver Bobs, at du skal drikke med ansvarlighed, men så vedhæfter de også dit billede af prislisten i barn. Og af denne fremgår det, at du imellem kl. 21 og 22 kan få shots til en krone der er sgu da ikke nogen, der kan drikke med ansvarlighed, hvis shots kun koster 1 krone. Når man køber noget, så runder man der altid op til i hvert fald nærmest 10 og så står man der med 10 færdende branca shots og en helvedes masse mennesker, man skal imponere. Og når man så samtidig ved, at tilbuddet kun gælder til kl. 22, så er det, det normal og anstændig opførsel at drikke sig så meget i hegnet i det tidsinterval, at man ikke behøver at købe mere, når tilbuddet slutter, og shots stiger til 10 kroner. Du kan selvfølgelig også bare drikke der fuld i øl til en 10 kroner men der er der ikke nogen, der gider at rende rundt med 10 liter øl i dunken, hvis man kan opnå samme effekt med en 55 shots, og sådan der til halv pris af, hvad 10 øl vil koste. Man får sådan en oppustet mave af så meget øl, og du skal jo se hakket ud, når du senere skal smide trøjen og op og danse på bordene. Ja, oh, yeah. Du kan være med til at fejre Bobs et fødselsdag i morgen på Bobs sjovt nok i Sønderborg. Ja, godt. Øh, vi bevæger os hurtigt videre til håndlæsning i Haderslev. Sikke en dejlig alliteration. I morgen lørdag den 18. januar er der håndlæsning i Haderslev, hvor du kan komme og ja, få læst dine hænder. Det arrangeres af Anne-Maries Verden, håndlæser, healer og klaverjant. Og hun skriver i pressemeddelelsen således. Dine hænder er helt unikke, linjerne, håndfasongen, neglerne, fingerlængderne. Ja, alt i dine hænder fortæller om, hvem du er. Få en håndlæsning og bliv klogere på dig selv. Meget af det, jeg fortæller dig om dig, ved du godt i forvejen. Men vi kommer også ind på din fortid, som du så åbenbart ikke ved noget om i forvejen. Og det, der har gjort dig til den, du er i dag. Ej, hvor dejligt. Vi får fokus på det, der er vigtigt i dit liv her og nu, og endelig beder vi din hænders energi om at vise os, hvad din fremtid byder på, skriver hun i pressemeddelelsen og uddyber til DK Syd. Med sådan en håndlæsning kan man for eksempel se, hvor mange pølsesyninger du har været med til i fortiden, og hvor mange pølsesyninger du kommer til at deltage i i fremtiden. På den måde kan vi altså se det, præ det præcise antal pølser, du har haft imellem hænderne, både i fortiden og hvor mange pølser du kommer til at have imellem hænderne i fremtiden. De cirka 50 trofaste seere af PR på røven vil vide, at pølsesyningen er et andet event i Haderslev, der finder sted hver lørdag, så faktisk også i morgen, hvor borgere i fællesskab med pølsekunstneren Jesper Aabille skal sy en kæmpe patchwork pølse til pølseudstilling i pølsernes by Haderslev. Så hvis du for eksempel er medlem af enhedslisten og borgmester i København, og har været sygemeldt i over fire måneder, fordi du har haft gang i et kommunistisk sexårgiv, og i den sammenhæng har ligget ved siden af en veninde, der ikke blev voldtaget, så kan det være, at Anne-Maries læsning af din hånd kan fortælle dig, om du skal betale de ca. 360.000 kroner, du fik i løn af skatteyderne, mens du var sygemeldt, med en doven lægeerklæring, hvorpå der blot stod, at du var sygemeldt med sygdom tilbage. Altså, om du skal betale pengene tilbage. Ja, selv da jeg ville pjekke i folkeskolen med en sædel hjemmefra, havde jeg større kreativitet, end at sige, at jeg er syg med sygdom. Nå, hvis du har så få hjerneceller, at du tror, at din hånd kan afsløre dybe hemmeligheder fra din fortid og kan fortælle alt om, hvordan det vil gå i din fremtid, og at stregerne i din håndflade ikke bare er en repræsentation af, hvordan du har foldet og kan folde og strække dine hænder, uden at din hud flænser sig selv ihjel, ja, så kan du komme til håndlæsning med håndlæser, healer, klaverant, Anne-Marie i morgen lørdag den 18. januar i Haderslev. Den, hvor man har set Friends så mange gange, at man har behov for en undskyldning for at blive ved med at se det, og både bar- og spilindustrien finder ud af, at der er penge i at få folk til at anvende deres ellers ubrugelige viden til at quizze, og i hvert fald i løbet af quizens vejhed, få de mest hardcore fans af serien til at føle sig som absolute genier, men samtidig få dem, til at føle at, øh, få dem til at føle nødvendigheden i, at de skal se noget mere Friends, fordi der alligevel var et par spørgsmål, de ikke kunne svare på. Ja, det afsnit har du vel også set, hvis du er rigtig Friends fan. Og hvis du er rigtig Friends fan, så har du forhåbentlig også været til Friends-quiz i aften på den inspirerede af teaterstykket af den franske forfatter og dramatiker Samuel Beckett, inspireret navngivende café Café Godot i Kiel i Tyskland. Så, kan du huske, hvad Phoebe skulle stå for ved Rachels fest, eller hvor mange typer af håndklæder, der findes ifølge Monica? Måske kan du huske, hvilken frugt Joey var nødt til at spise fra køleskabet, da det gik i stykker. Kan du huske, hvilket nummer der står på døren ind til Monikas lejlighed. Eller endda, hvem eller hvad Rosita er. Og sidst kan du så måske huske, hvor mange babyer der bliver født i løbet af seriens 10 sæsoner. Ja, så bruger du formentlig for mange hjerneceller på at huske ting fra en serie, der sendte fra 1994 til 2004. Men tag dig... Men tag dig til alle quizaftener med Friends som tema og køb Friends-udgaven af Travel Pursuit. Og find alle de quizzer og gætteleje, du kan om Friends online og find ud af, hvilken friend du er. Og sæt dig så til at se Friends sammen med dine venner og tale med på hver eneste replik, som du også kan huske. Og som alle dine venner også synes, at det er mega fedt, at du kan huske. Og at du gør opmærksom på, at du kan huske ved at sige dem enten lige før eller nøjagtigt samtidig, som skuespillerne gør det. Nå, der var friends quiz på Café Godot i Kiel i aften fra 19. til 22, men hvis du virkelig var hardcore friends fan, så er du der nok allerede. I dag fra klokken 9 til 16 var der grundkursus i certificeret tandlægskrækbehandling på Hinskavl Slot i Middelfart ja, langt de fleste ikke-humanistiske uddannelser gider ikke bruge tid på sådan noget pjat som skønlitteratur, så derfor får de ikke udviklet deres empatiske evner. Humaniora får ellers tit tæsk af andre, bedre og vigtigere videnskaber i samfundet, som f.eks. fysikere, ingeniører og business- og erhvervsfolk. Men deres tæsk bekræfter blot humanisterne i, hvad de allerede ved. De er bedre mennesker. Derfor er, der nogle af de andre områder også begyndt at skæle til humanismen. For eksempel lægevidenskaben. Medicinstuderende på SDU skal alle igennem et obligatorisk fag med fokus på læsning af skønlitteratur, fordi de skal have trænet deres empati. Og nu har tandlæger altså også fundet ud af, at de er nogle sadister. De er dog ikke helt klar til at tage en skønlitterær bog i hånden, men i stedet kan de komme til grundkursus i certificeret tandlægskrækbehandling, hvor de kan få værktøjerne, der virker til angst af patienter, så de i kan give indtrykket af, at de besidder empati og ikke finder stor nydelse i at proppe patienternes mund fyldt med diverse redskaber, mens de langsomt begynder at bore. De aftaler måske et stoptegn til den nervøse patient, der skal have boret i tænderne. Du skal bare løfte din hånd, så stopper vi med at bore, siger tandlægen. Patienten læner sig tilbage. De spørger, sørger du sympatisk, om patienten er klar. Patienten åbner munden, og boret startes. Det er en kindtand, der skal bores i. Patienten begynder at få ondt. Der har ikke været råd til bedøvelse. Jeg holder lige 5 sekunder til, tænker patienten. Men giver op, fordi smerten er for stor. Patienten løfter hånden, men tandlægen ignorerer. I første omgang, så patienten løfter hånden endnu højere og begynder at beklage sig verbalt. Nej, du klarer det lige så flot, siger tandlægen, og bordet fortsætter. Ja, det er baseret på virkelige hændelser, det er trods alt positivt, at grundkurset i certificeret tandlægeskrækbehandling kan ses som et tegn på, at tandlægerne godt ved, at det er deres egen adfærd, der forårsager tandlægeskræk, og at de derfor kan gøre noget ved skrækken med de rigtige værktøjer. Men, men bid mærke i, kan jeg se, at der er tale om værktøjer og altså ikke reelt empati. Nå, hvis du er tandlæger og godt kunne tænke dig øh, nogle mindre bange patienter, fordi at du så hurtigere kan få dem igennem tandlægemøllen, så du kan få de næste kunde og de næste, så du kan tjene den fede hyre, der er det eneste argument for at blive tandlæge, så skulle du da have været til grundkursus i certificeret tandlægeskrækbehandling i dag. Det koster det samme som en enkelt tid hos tandlægen, altså 20.555 kroner. Og det foregik i dag fra kl. 9 til 16 i middelfart, men finder sted igen fredag den 6. marts. Ja, det var det for nu. I må have en rigtig god weekend derude. Og husk at dislike videoen.